Hey guys, velkommen til den her vlog. I dag er det simpelthen tirsdag den 5. december 2023. Og min kæreste har lige ringet. Hej. Hvad så, du ringede? Men i dag, det bliver faktisk bare en hyggedag, og jeg tænkte, at jeg ville tage jer med på den. Det er faktisk virkelig godt vejr, sådan der er helt blå himmel og sol, og det ved I jo nok godt, at jeg elsker. Jeg føler bare, at man føler sig meget mere sådan glad og produktiv de dage, hvor at solen skinner, der er lidt mere lys. Og jeg har faktisk også fået en pakke hjem fra Lounge, som jeg skal unboxe. Tada! Den her video, den er nemlig også sponsoreret af Lounge, og det vil sige, at jeg også har en rabatkode til jer, som I kan bruge derinde. Hvis I ikke ved, hvad Lounge er, så er det det mest luksus, flotteste undertøj nogensinde. Jeg elsker at få pakker derfra. Så den skal vi altså også lige unboxe, og det er altså med min rabatkode LOUISEM10, hvor I lige kan spare ekstra 10%. Vi er jo også kommet ind i december, hvilket er mega hyggeligt. Jeg har faktisk ikke fået pyntet op eller noget, og det var fordi, at jeg her 1. december meget tidligt om morgenen rejste til London, og inden da, der har jeg bare haft sindssygt travlt, så jeg har ikke haft tid til sådan at pynte op eller noget. Det kan være, at vi får lidt tid til det i dag. Men igen, så ved jeg det faktisk ikke, fordi min rengøringsdame kommer også. Så det ved jeg faktisk ikke helt kommer til at ske. Måden vi er i december. Jeg har været i London, og jeg sagde i min seneste video, at jeg ville filme en London-vlog, hvilket jeg også troede. Men da jeg var der, så var det bare som om, jeg havde slet ikke lyst. Nogle gange, så har man også bare lyst til ikke at skulle tænke på noget. Bare være sammen med sine veninder. Ikke skulle tænke på at skulle filme, og jeg elsker det. Men lige her, der havde jeg bare virkelig ikke lyst, og så havde jeg ikke lyst til at sådan tvinge noget ud-agtigt. Så jeg holdt lige en weekend fri, hvilket jeg faktisk synes er fair. Men i går kom jeg hjem, og jeg var så træt, fordi jeg virkelig sovede dårligt på den der tur. Ej, I er nødt til at få... Ej. I er vitterligt nødt til lige at høre noget, fordi det var det værste. Okay, så vi ankom fredag, og vi boede i en Airbnb i Soho. Faktisk mega fed beliggenhed. Virkelig. Men vi boede på første sal, hvilket vil sige, lige under os, der var en butik, og det var en smoothie bowl butik. Om fredagen, da vi kom, der kunne vi godt høre, der er et eller andet musik, vi sådan bliver ved med at kunne høre. Det var sådan, og det var ikke sådan, man kunne høre sangene, det var mere sådan bassen. Man kunne virkelig høre bassen, og man tænker, hvad fanden er det, der hører der musik? Så om lørdagen, der vælger vi så alle sammen at tage i byen. Vi tager på sådan en klub, der hedder Cirque du Soir, tror jeg, man udtaler den. Det var sådan et cirkus vibe. Det var sindssygt. Jeg vælger at tage hjem lidt før de andre piger. Vi boede heldigvis lige ved siden af klubben, og jeg blev faktisk fuldt hjem af to piger, vi sådan kendte, som vi mødte dernede, som også skulle hjem, så de var mega søde af dem. Så da jeg kommer hjem, så kan jeg bare høre, der er bas der ud af. Jeg tænker, hvem fuck er der holder fest? Altså sådan, og jeg kunne ikke finde ud af det. Jeg prøvede at gå ud i opgangen og høre sådan, hvor det kommer fra. Jeg kunne bare ikke finde ud af det. Det er virkelig sådan i gulvet. Det bragede op. Gulvet vibrerede, så sådan høj var den der bas. Selvom jeg var halvtips, sådan jeg drukket to drinks, tre, så kunne jeg bare ikke falde i søvn. Sådan den der bas, det var bare sådan, den terroriserede mig. Så går jeg ud på gaden for at prøve at høre, hvor det kommer fra. Jeg står der i min pyjamas, og så hører jeg bare, det er det der smoothie bowl sted, der hører sådan noget asiatisk pop-techno. Altså sådan mere sådan nogle melodier, sådan meget sådan, jeg kan lige sende en video ind her, hvor, hvor klokken er lort om morgenen, og jeg kunne seriøst ikke sove. Okay, det er så f***et op. Klokken den er 5:30 om morgenen. Jeg synes, det ikke sovet. Vidt er det grundet, at der er en butik lige nede under os, som hører høj musik. Altså, I kan lige prøve at... Det er så f***et op. Det er den her butik. Altså, den brager den. Og der er ikke nogen mennesker. Det er de der håndværkere, eller f***et, de har besøgt. Der bare har lod det der asiatiske pop-dak. De stående, det er f***et. Irriterende. Og altså, der er låst, der er nogle mennesker. Hvordan kan man seriøst lade det her så? Ja, vi kan ikke sove. Det er så højt op hos os. Hej, Maus. My boyfriend just got home. Hej. Hey. New company. CEO her. Jeg lige gerne med at fortælle om min forfærdelige sovehistorie i London. Pigerne kom hjem mega sent. De havde lige haft the time of their life. Og de kom så hjem til mig, der var ved at gå amok over, at jeg ikke kunne sove. Jeg havde ligget i 3-4 timer der og var sådan, hvad fuck. Jeg ved seriøst ikke, hvad jeg skal gøre. Sådan, det er ulideligt. Jeg kan seriøst ikke sove. Og de andre piger kan også godt høre, okay, den er helt gal. Så jeg prøvede faktisk at ringe til politiet, men det var så svært. Og, altså, jeg kunne slet ikke finde ud af det. Det var sådan, ligesom i de der drømme, hvor at tingene ikke virker. Jeg kommer så igennem, og de siger så, at jeg skal ringe til et eller andet specifikt nummer. De giver mig et nummer. Nummer virker ikke overhovedet. Og jeg tænker bare, hvad fuck skal der ske? Jeg er lost. Det var i Danmark selvfølgelig altid, politiet kommer ud, hvis der er sådan for meget støj eller sådan. Altså du ved, det vi så gør, det er, at vi sammen går ned til den der butik
og brutalt hamrer på deres dør. Lige pludselig ud af det blå, så kommer der en håndværker, eller hvad han var, op bag disken, sådan helt forvirret, næsten som om han havde ligget og sovet. Sådan, det gav ikke nogen mening, men der var i hvert fald en person, hvilket var det vigtigste. Han er sådan helt forvirret, går hen til døren, åbner den, og så vi sådan der, please turn off the music. Og så slukker han den så. Det var så rart, så jeg kunne sove der klokken lidt over 6. Hvad der så sker, er, at klokken 8 starter det der musik igen, og jeg går så ned igen for at være sådan der. Og det er så en ung pige, der lige er mødt på arbejde og står og skærer frugt. Nu skulle jeg lige forklare hende. Prøv at høre, jeg har ikke sovet hele natten. Kan du please bare lige skrue ned? Hun skruer så meget lidt ned, men jeg tog så AirPods i og satte den på noise cancelling, og så faldt jeg faktisk i søvn. Så det var en af mine nætter i London. Så jeg har været mega træt. Okay, det jeg ville gerne sige med det var, at jeg har sovet længe i dag. Fordi det har jeg har brug for. Nå guys, jeg springer altså lige ind i videoen her, fordi at det er altså blevet tid til, at jeg skal unbox min pakke fra Lounge. Jeg har bestilt nogle vildt lækre ting denne gang, blandt andet noget undertøj og et sæt nattøj og sådan noget. Så jeg har glædet mig rigtig meget til at unbox det og vise det til jer. Og jeg har altså også en rabatkode til jer, som I kan benytte inde hos Lounge. Det er min rabatkode LouiseM10, som jeg også nævnte her i starten af videoen. Den vil i hvert fald give jer 10% rabat inde hos Lounge. Det kan jo være, at jeg har lyst til at browse lidt omkring. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal få åbnet den her. Okay, først og fremmest så har jeg bestilt 2 sæt af deres Bamboo Triangle Underwear. Og det første sæt her, det har jeg altså i All Black. Det er deres Bamboo Classic Triangle. Jeg har trusserne her i en størrelse medium. Så har jeg den her bralette i en størrelse large, kan jeg se. Det vil jeg nok normalt ikke bestille, men det kan være, at de ikke havde flere af min størrelse. Og så har jeg bestilt det samme Bamboo Triangle sæt bare i den farve, der hedder Coffee. Jeg har de her dele i samme størrelse som det sorte. Og det er faktisk en virkelig flot brun farve, det her. Jeg har faktisk allerede det her sæt i sådan en grå. Og det har virkelig været mit sådan yndlingsundertøjssæt, fordi når man bare ikke lige overgår at have BH på, sådan noget der, så er sådan en bralette her altså bare virkelig lækker at have på. Og jeg har i hvert fald virkelig været glad for det her sæt, så jeg tænkte også, at jeg skulle have det i nogle flere farver. Så de 2 sæt her, dem er jeg virkelig glad for. Jeg har altså også bestilt sådan noget lidt mere lingerie undertøj. Det første sæt, jeg har bestilt her, det er noget, der hedder Two Tone Blossom Balcony. Og som I kan se, så laver de seriøst det flotteste undertøj. Man ser virkelig pæn ud med det her. Den her BH, den er også bare så flot. Og det er faktisk også sådan, at der er en size guide, der er mega nem at bruge derinde. Så hvis du ligesom mig ikke rigtig sådan har gået så meget med BH, så er du lidt i tvivl om din størrelse. Også bare sådan, hvad er din størrelse hos Lounge? Det kan jo godt sådan variere lidt fra brand til brand. Så er det bare lige en anbefaling, at I kan tage den der size guide derinde. Det gjorde jeg i hvert fald. Og den fandt også frem til, at jeg skulle have mine BH'er i 80D. Og de passer mig bare fuldstændig perfekt. Jeg tror seriøst aldrig, der er en BH, der passer mig bedre end sådan pasform på de her gør. Så som I kan se her, så er det den her flotte BH, og der er også trusserne til. Og det her sæt, det er jo det sæt, der hedder Two Tone, og det er nok fordi, at de ligesom har 2 farver. Den her, den er sådan lidt mørke pink, laksefarvet-agtig med de her lidt lyseblå detaljer. Så det er i hvert fald vildt flot, og der er mange forskellige farver derinde også. Jeg kan læse, at de er tilgængelige i både pink, blå og grøn, og så er der også kommet nogle nye farver, som er hot pink og aqua. Så i hvert fald virkelig flot sæt. Så har jeg også bestilt et sæt, deres Blossom Balcony, og hvad jeg har forstået, så er det sådan deres signatursæt, og det må nok også være det sæt, som jeg synes er aller flottest. Jeg har det allerede i et par farver, man kan i hvert fald få det i en masse farver, og det er seriøst så flot, så jeg skulle selvfølgelig også lige have endnu et sæt af dem. Og ja, som sagt, jeg har alle mine thongs i en størrelse medium, det passer bare mig perfekt, så sidder de ikke sådan for stramt, men de sidder bare lige perfekt, hvor de skal. Ej, hvor er den flot, den her farve. What? Det må næsten være den farve, der hedder brunette. Det her er da godt nok den flotteste brune farve, jeg nogensinde har set. Altså, wow, hvor er det flot. Noget, som Lounge også tilbyder, det er gift wrapping. Altså, de kan pakke dine gaver ind, så hvis du nu har tænkt dig at købe det som julegave til en eller anden, hvis du er dreng, der ser med og har en kæreste, og skal købe noget til din kæreste, så er det jo en genial idé, at du lige kan bruge min rabatkode, spare 10% og bruge deres gift wrapping. Det her sæt er så flot, jeg overvejer seriøst bare lige at skifte til det her sæt. Så får min kæreste en overraskelse. Men altså, det er desværre kun min kæreste, der får lov til at se mig med det, så I kan i hvert fald se, hvordan det ser ud på den smukke model her. Jeg er helt oppe støde over det her sæt. Så har jeg også bestilt et sæt af deres Royal Balcony, og det er også et virkelig flot undertøj. De har ligesom de her forskellige sådan, designs, så det er lidt ligesom bare med at vælge, hvilken man synes er pænest. Den er også flot. Hvad var det for en lyd? Altså, overvej den her lilla farve. What?
What? Kan I forestille jer sådan, når man er lidt tan og sådan... Ej, den er virkelig, virkelig flot, den her. Og så har jeg selvfølgelig også The Matching Thong til. Igen, altså så pæn. Og jeg synes måske, det her ligner det andet sæt. Jeg snakkede om det med brune der. Men de har sådan lidt forskellige detaljer herom. Der er der for eksempel sådan en... Der er lidt forskel på de her forskellige sæt. Og noget, som jeg også elsker ved Lounge hjemmeside, det er, at du skal ikke ind og lede efter den anden matchende del i sættet. Fordi du køber ligesom sætsene. Og det elsker jeg, fordi kender I de der hjemmesider, hvor man er sådan der... For eksempel, hvis man skal købe en bikini eller noget andet undertøj, og så er man sådan der... Okay, nu har jeg fundet BH'en, den er vildt flot. Jeg skal lige have the matching trusser til. Og så kan man bare ikke finde dem, og det er sådan mega svært og sådan uoverskueligt at finde de der forskellige sæt, fordi de ligesom ikke er sammen. Så inde hos Lounge, der kan man ligesom trykke på et sæt, man godt kunne tænke sig, at man kan selvfølgelig også godt vælge dem individuelt. Men det, som jeg synes er mega fedt, er, at man kan trykke på et sæt, vælge det, og så vælge de forskellige størrelser i sættet. Så jeg vælger jo altid bare medium i underdel, og så 80D i brysteholderen. Nå, men Lounge, de har altså ikke kun undertøj, de har nemlig også det her sådan loungewear, de har både sådan pyjamas, og så har de sådan et træningstøj-agtigt, og sådan bare generelt sådan noget hyggetøj. Jeg har blandt andet den her helt basic grå sweatshirt fra Lounge, og jeg elsker den. Man kan se her sådan meget svagt, at der står Lounge, men det er virkelig sådan, hvis du leder efter en grå sweatshirt, der bare er sådan helt basic i sådan god kvalitet og sådan noget der, så har de altså, og den har jeg gået med siden sidste samarbejde, jeg havde med dem. Men jeg har altså også bestilt nogle andre ting. Jeg har bestilt en top. Den ser sådan her ud, og det er også bare sådan hyggetøj herhjemme. Den hedder Essential Rip Razorback Top. Den ser mega nice ud, sådan i den her off-white farve. Og så har jeg min en størrelse medium. Så har jeg også bestilt nogle joggingbukser, der bare ser så stilet ud. Når man alligevel skal have hyggetøj på, så kan man jo godt gøre det med stil. I hvert fald overvej dem her. De ser sådan her ud. Jeg synes seriøst, farven er også så flot. Igen, den her sådan brune farve. Og herude i siden, der står der så Lounge. De ser virkelig behagelige ud. De er virkelig flotte, dem her. Altså, de er sådan lidt white i det, hvilket jeg faktisk virkelig godt kan lide. Og de er i farven Espresso. Og jeg har dem i størrelsen medium. Til sidst, så har jeg også bestilt et pyjamasæt, fordi at behøver jeg overhovedet forklare mig. Og det er deres Classic Satin Pyjamasæt. Jeg har så valgt trousers og deres shirt. Jeg ved også, de har shorts og sådan noget i sættet. Men fordi det er vinter, så tænkte jeg også nogle længere bukser. Det kunne være lækkert. Og igen, jeg har valgt det i den her farve, der hedder Chocolate. Og jeg synes bare, det er den flotteste brune farve. Virkelig. Trousersen her har jeg i en størrelse medium, og de er bare så pæne. Ej, jeg tror, de er sådan virkelig behagelige, dejlige at have på. Også i den her chocolate farve, så det ligesom matcher, og den har jeg i størrelsen medium også. Så det er bare sådan en matching set, og det er faktisk genialt, fordi hvis man nu har lagt selvfølgelig, og skal sove med det, så det er faktisk genialt at have sådan et der set. Så kan man nemlig sove med det her, så man ikke pletter sine lagner til. Så det var egentlig mit lille lounge haul. Jeg er som sagt mega vild med deres undertøj. Det kan virkelig anbefales. Det er virkelig god kvalitet. Og så har de også nogle bæredygtige initiativer. For eksempel så er alle deres poser her lavet af 100% recycled plastic. Og en masse andre ting, som I kan gå ind og læse op på, hvis I har lyst. I hvert fald husk, at jeg har den her rabatkode, LouiseM10. Den vil give jer 10% rabat inde hos Lounge. Og der vil selvfølgelig også lige være links nede i beskrivelseboksen. En mega god julegave-idé til din kæreste eller en eller anden. Din veninde måske, eller måske bare til dig selv. Så ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal komme videre med vloggen. Min mor har givet os chokoladekalender. Og jeg har fået Tonys. Tonys. Ej, men du har slet ikke gået med nogen. Chokolonely. Jeg valgte den her, fordi at jeg elsker kinder. Bueno. By the way, jeg får også adventsgaver af min mor. Og her første søndag i advent, der fik jeg den her. Det er faktisk mega smart, fordi det er sådan en adventskalender. Men med sådan en cocktail. Så man åbner den her, og så den her. Det er sådan en espresso martini, hvor der ligesom ligger alle ingredienserne til at lave den. Og så er der ligesom til nogle cocktails. Så det er faktisk vildt grineren idé. Nå, men jeg har de her chia boller, som jeg elsker lige at putte i resterne. Og så har jeg også Pollock chokolade. Jeg var Pollock chokolade. Så det bliver lige en luksusmåned i dag. Min kæreste er by the way smuttet igen, fordi han skal til noget akupunktur, sådan en massage. Han har noget med sin ryg, så det er faktisk lidt synd for ham. Så nu er jeg home alone igen. Han har faktisk startet sit eget tømmerfirma, der hedder Copenhagen Craftsman. Det er da sejt. Det er virkelig sejt, sådan, så er vi sådan en selvstændig couple. Så er du ristet bolle. Moms. Natasha er vitterligt en del af min morgenrutine. Jeg ser altid hendes blogs, når jeg spiser morgenmad. Prøv lige at se, hvilke sultsko jeg købte i London. De er seriøst så nuttede og virkelig rare at have på os. Det var faktisk Sarah, der lige fik influeret mig. Cute! Klokken den er 12, og jeg har lige siddet og lavet lidt computerarbejde. Der var noget, jeg lige sådan skulle redigere. Jeg havde sendt en kampagne til godkendelse, og så var der lige kommet sådan nogle rettelser på, så jeg skulle lige redigere det med nogle ekstra sådan features. Sådan.
der kom op. Så det har jeg fået gjort nu, og min rengøringsdame har faktisk lige ringet til mig og spurgt, om hun kan komme her allerede om 10 minutter. Jeg tror, det måske bare lige passede hende bedre. Så det har jeg sagt ja til. Så hun kommer altså og gør rent. Det bliver faktisk ret luksus. Okay, så hende, der gør rent hjemme hos os, hun er lige kommet. Måske kan I høre, at hun støvsuger. Så jeg har lige sat mig ind i mit soveværelse, fordi jeg er faktisk i gang med at hækle noget. Kan I se? Det er sådan en checker. Det er mega nice. Det er en taske, faktisk. Og som I måske ved, er jeg jo startet på at hækle, og jeg synes faktisk selv, at jeg bliver meget bedre med tiden. Lige nu, der laver jeg double crochets. Jeg tror, det er det, der på dansk hedder stangmasker. Men det er, fordi jeg har lært det på engelsk via YouTube, så sådan, jeg kan kun på engelsk-agtigt. Men det her, det er sådan bunden af tasken. Og jeg følger sådan en tutorial, jeg sådan, synes er lidt forvirrende. Altså sådan, man skal vide, hvad sådan de forskellige ting er og sådan noget. Men jeg tror selv, at den bliver ret sej, så bliver det min allerførste taske. Nogle gange, når jeg deler sådan ting, så er der rigtig mange, der spørger, om jeg har opskrifter. Og sådan, sagen er den, at jeg er helt ny. Jeg er helt nybegynder. Jeg kan nærmest ikke finde ud af det. Se, nu skal jeg lige skifte farve. Så den anden, den bliver ved med sådan at følge med. Men så skifter jeg farve. Whoopty. Og så følger den her med, mens jeg har den her farve. Og på den måde bliver det ternet. Jeg tror faktisk, den her den bliver ret sej. Jeg bruger sådan noget her garn, der hedder Ribbon. Det er sådan noget t-shirt garn. Så det tænkte jeg, at jeg lige kunne lave lidt på. Okay, så update. Klokken den er nu blevet 13:51. Gav en hyggedag. Og jeg har simpelthen fået lavet bunden af min taske. Så jeg startede med bare at lave normale rækker her. Og så har jeg lavet en række, hvor jeg ligesom har hæklet rundt. Så nu er der sådan rounding corners. Så jeg ligesom kan blive ved med at hækle rundt, indtil jeg ligesom har vitterligt en silhuet af en taske. Så det bliver sygt sejt. Men jeg synes virkelig, sådan mønstret ser sejt ud. Nu skal jeg lige komme hjem. Nej, de er kommet fra rygbehandling. Akupunktur og alle mulige sjove sager. Og han har lige sagt, at min taske ligner Noahs ark. Kan du godt se, at den er begyndt at gå op her? Ja, det er siderne. Et hvad? Skrovl. Hvad er et skrovl? Et skrovl. Han er vitterligt født på en båd, og han har boet på en båd hele sit liv, så han ved alt muligt. Jeg har faktisk også købt en vinterjakke fra Zara, så den tænker jeg lige, at jeg gerne vil prøve. Skjold, vil du også se den? Du skal lige se den. Ej. Jeg har faktisk også købt en hue. Okay. Okay, jeg skal også lige have lidt sejre tøj på, ikke? Den er flot. Tak. Sidste. Og jeg har den ene størrelse medium, og den koster 500 kroner. Og så er der også hætte på. Lille decembergave fra mig til mig. Sagen er den, at klokken er 3:15. Vores rengøringsdame er stadig i gang. Hun er snart færdig. Det er først lukkeren. Vi har det for luksusskyld. Vi er blevet ret sultne, så vi tænker, at vi vil spise noget frokost. Lidt sent frokost, though. Men jeg har et samarbejde med Papa Pizza, hvor at jeg... De er så søde at give mig en pizza. Så jeg tænker lige, at jeg hopper derned og så bestiller vores favoritter. Hvad for en vil du have? Vil du så have den der spicy salami? Eller den der, jeg gerne vil have? Den der med rødkål og trøffe? Ikke rødkål. Rødløg. Syltet rødløg. Men er der ikke to på mindre om den? Jo, kartoffelpizzaen. Skal jeg tage sådan en? Sagen er den lige nu, at jeg lige skal have nogle sko på. Ej, så kan jeg lige prøve en ny vinterjakke. Sådan for real. Jeg har fået solgt to ting på Thai. Så jeg skal lige ned til min lokale dagmand. Jeg er begyndt at kære ham rigtig godt. Og aflevere dem. Min nye jacket. Så jeg vil lige hoppe ned med dem. Og så skal jeg faktisk også hente en pakke. Jeg har nemlig købt en hæklet hue af en. Og så henter jeg også lige pizzaer. Jeg er lige kommet hjem nu. Klokken den er blevet 16, og det er allerede bælmørksen. Det blev mørkt på den tid, jeg var væk. Jeg var væk i 20 minutter. Hvor langt var jeg væk? 20 minutter? Skal vi spille? Ja. Jeg er nødt til lige at have noget lys til at lige kunne se mit liv. Ej, og jeg bliver nødt til lige at ræbe mit hår, fordi jeg faktisk vil få trip af, at det er sådan... Må jeg spise? Ja. Der dufter bare herinde. Der er blevet gjort helt rent, og vores rengøringsdame, hun er faktisk gået. Så det er luksus. Så jeg ringer ind klaret. Det kan altså nærmest godt betale sig sådan noget der. Og mine læber, de bliver så tørre hele tiden. Men det er nok kulden. Men jeg har hentet pizza, og vi har fået... Det her, det er nummer 06. Det er sådan en potato. Og det her, det er min yndlings. Det er nummer 10. Og det er den, der hedder trøffel. Den ser god ud. Mums! Og Skjold og jeg, vi er som sagt i gang med at se Gladiator. Vi startede på den i går, men den var 2,5 timer. Jeg glæder mig så meget til at se den her. Hun er seriøst så god til at hækle. Hun hedder Sille, og så har hun sådan en Instagram, der hedder Silma, fordi hun laver det sammen med hendes veninde. Jeg er sådan fan af hendes hæklerier. Ægte. Ej, hun er nuttet. Hun har pakket den ind som en gave. Og den her, den fandt jeg på Thais. Oh my god. Prøv lige at overveje den. Altså, de her, de er sindssygt. Altså, fuck, hun er god til at hækle. Det er helt vildt. Ej, det er helt vildt, Skjold. Den er lidt sød. Den er da sød. Jeg glæder mig til forår og sådan noget, hvor man sådan... Jeg har også købt en anden ting af hende sådan her tidligere, og det er den her taske. Jeg vil også blive så god til at hækle de her. Shit, det er flot.
Så, skål. No. Men nu vil vi sætte gladiator på, så vil jeg få spist min lækre pizza. Mums, det har jeg virkelig lyst til lige nu. Det er hygge, det her. Klokken den er blevet 7:15. Det er tirsdag i dag, så jeg træner håndbold. Det er mega orker at tage til træningen, når det bliver så hurtigt mørkt og sådan noget, føler jeg. Men i dag der har vi hallen lidt tidligere, hvilket vil sige, at jeg også skal komme tidligere hjem. Vi plejer normalt at træne mega sent, så vi først er færdige med træningen kl. 22. Og så når man også lige skal hele vejen hjem fra Rødovre, så bliver den lidt sent. Men nu træner vi her klokken 7:15, så jeg tænker egentlig bare, at jeg tager derhen. Jeg har alligevel ikke været fitness i dag, så det tænker jeg godt, jeg kan. Min kæreste, han gik i seng klokken 17. Vitterligt, han gik ind og sov ægte klokken 17. Så han ligger og sover nu, det har han gjort i næsten 2 timer. Så ja, men jeg vil egentlig bare lige pakke mine ting og komme ned til toget. Jeg kom aldrig med en afslutning på den her vlog, fordi det endte med, at jeg tog til håndbold og var der, og så kom jeg hjem, og så gik jeg i seng. Men i hvert fald, den her vlog, den blev sådan totalt slasket. Jeg føler ikke, der skete en skid i den, for at være ærlig. Men det er også bare for at sige, at alle ens dage er jo ikke særlig vloggable, og nogle gange så er det også bare en kedelig hverdag, man har så. I hvert fald, tusind tak, fordi du har set med. Og hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv mus. Så vil jeg nemlig like din kommentar. Så tusind tak, fordi du så med. Husk at abonnere på min kanal, hvis du gør det i forvejen, og så ses vi selvfølgelig på næste mandag og i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!